Så er der nyt i Klinik Lunau. Jeg har købt en Ferrari. I hvert fald inden for behandlingen af bækkenbundslidelser. Dem, der kender mig, ved, at jeg går ikke på kompromis med de maskiner, jeg har i min klinik. Den her stol hedder en Unica Advanced, og det er en super avanceret bækkenbundsstol. Den har forskellige behandlingsprotokoller til mænd og til kvinder. Det er jo ikke lige meget, om vi har prostatalidelser, menstruationssmerter, vi lider af nattetisseri, afføringsinkontinens, prolaps i forbindelse med fødsler. Det er heller ikke lige meget, om vi er mænd eller kvinder. Hvis du har lyst til at høre mere om stolen, så ring til mig. Du kan booke en prøvetid, så tager vi en snak om dit problem og om et eventuelt behandlingsforløb. Jeg glæder mig til at se dig. På gensyn.